Skriv! Skriv, mand. Det gør vi dog ikke. Okay, fru. Den kan lige stå ud af udstødningsrøret. Nej, det er sgu udstødningsrøret. Gider I med over at se deres fly? Hold nu kæft, hun bliver langt væk. Simon. Hvis vi kunne downloade din server, så kan vi spille sammen i Minecraft. Nå, Rune, selvfølgelig. Ej, for satan. Selvfølgelig, det er som du. Og det er rigtigt. Her rådyr, så skal vi købe stille. Rune, jeg er helt hen i en anden verden. Der var sgu 3. Ja, der smadrede lige af bier. Rune, jeg er i en anden verden! Det hjælper. Den der køler motoren. Det er sådan en fod. Simon, du må hjælpe mig. Du kan ikke have ambulancen. Sagde man, ja, det synes du ikke. Du må ikke have ambulancen. Hun er bag. De satans løg. Det drejer sig. Ja. Se så. Jeg er henne. Rør den ikke. Jeg rørte det ikke, så den drejer for dig. Ja, den var bedre. Jo, men prøv at se, den vil dreje den der vej. Det skal den jo ikke. Den ryger sgu lidt af den. Jeg går lige ind og ser det ikke YouTube. Det må du sgu nok sige, at den ryger lidt. Og farvel.